Jeg har lige været inde og lavet et nyt selvportræt til min LinkedIn-profil, og det fik mig egentlig til at tænke på, at hvad er det, der gør et godt LinkedIn-billede? Og så, som så mange andre, så spurgte jeg ChatGPT, og her er, hvad ChatGPT sagde til det. Der er fem gode råd. Den ene, det er, at du skal vælge et professionelt udseende til dit billede. Du skal sørge for, at dit billede er godt belyst. Du skal smile og have øjenkontakt. Og du skal bruge en enkelt baggrund. Og du skal opdatere dit billede regelmæssigt. Lad os lige tage og udbygge det en lille smule. Det professionelle udseende, det er folk efterhånden ved at have fundet ud af. For nogle år tilbage var det ikke usædvanligt, at man kunne finde et LinkedIn-billede, hvor en mand sad i grønne speedos med en fadøl, og havde det rart. Det gør man ikke mere. Men nogle gange forveksler man stadigvæk et godt profilbillede med et billede, hvor man har det rart. Det vil sige, at der er rigtig mange billeder af mænd i flotte jakkesæt, hvor man bare hvor det der lille bitte billede, som jo er på størrelse med en 2 kroner, også viser hele jakkesættet. Og det er jeg sådan set ligeglad med. Jeg vil se ansigtet, og det skal man sørge for, at man fokuserer på ansigtet. Det vil sige, at jeg vil gerne se det professionelle billede, men det skal kunne vises herfra og op efter. Det vil sige, der kan du sagtens have et jakkesæt på, og man kan se toppen af skjorten, slipset og revers. Så det er stadigvæk prof, men du kan faktisk godt have shorts på nedenunder. Det er der ikke nogen, der kommer til at se. Og der er ikke nogen, der vil se det, fordi det er dit ansigt, der er det vigtigste i et profilbillede. Så skal du sørge for god belysning. I det selfie, jeg har taget her i dag, der kan I se, hvordan jeg har prøvet at sætte mine flash op i en trekant, der kommer til at virke og ligne naturligt lys, der strømmer ind på ansigtet. Naturligt lys, når du står i en dør eller en åbning eller et eller andet, det får sådan et fladt lys, der rammer ind på dig. Jamen faktisk lidt ligesom det, du ser her, når jeg sidder og taler, fordi her bruger jeg faktisk naturligt lys og udnytter det lys, der kommer ind af mine vinduer. Det kan være rigtig godt, hvis man selv skal lave det. Så der smil og have øjenkontakt. Jamen, på mange måder godt råd. Øjenkontakt er vigtigt, fordi det er i øjnene, vi ser professionalismen og får tillid til folk. Og smilet, det er jo selvfølgelig der, hvor man viser, at man er imødekommende og nem at tale med. Men overvej, hvor meget du vil smile. Er det det der helt store, bevidstløse tandpasta-smil, du vil have frem, eller er det bare et mere almindeligt, eller et mere overvejet smil, hvor munden måske ikke engang er åben? Det fjerde råd handler om enkel baggrund, og det er sindssygt vigtigt, og en af mine yndlingsversioner, fordi folk de forveksler nogle gange med et flot portræt, med et flot profilfoto. De får taget et godt professionelt billede på en location med en rigtig flot baggrund. Men når det bliver skaleret ned i LinkedIn-størrelse, så bliver den der flotte baggrund bare til krimskrams og støj. Så derfor tag en enkelt baggrund. Gerne bare en farve, hvid, grå, sort, eller måske en af dit firmas logofarver. Prøv dig frem, men tænk enkelhed helt ned i det abnorme. Der skal ikke være krimskrams i baggrunden, for det er dit ansigt, der er vigtigst på profilbilledet. Og så den sidste, opdater dit billede regelmæssigt. Det her det er en af dem, der gør ondt på nogen. Jeg oplever tit, at folk de kommer ind til mig, og så kan jeg se, at deres profilbillede er taget for 10 år siden, eller for 10 kilo siden, og så bliver de ofte frustreret over, at det nye billede jo ikke ligner det gamle. Men det gør det jo ikke, fordi vi bliver ældre, og nogle af os, jeg selv inklusiv, bliver også federe, fordi vi godt kan lide franske kartofler med brun sovs. Det er simpelthen bare sådan, tingene går. Og den gode del af det her er, at det ikke er det folk, de forventer. De forventer, at du ser imødekommende ud, har et rart smil, og det kan fotografen hjælpe dig med, også selvom du blev 10 kilo tungere end siden sidst. Så lad være med at være alt for bekymret om, at du bliver en ældre, fordi det bliver vi alle sammen. Jeg synes, det var 5 rigtig gode råd, ChatGPT kom med, og satte også fingeren på faktisk nogle af de ting, der tit er i vejen med LinkedIn-profilbilleder. Så jeg håber, du fik noget ud af det også. Og indtil vi ses igen, så må du have det rigtig godt. Hej hej.